Sådan gå ud og lege i haven, din lille lort. Morten. Husk at like, kommentere og abonnere. Ellers står den her baby. Fuck yeah! Hjælp mig! Så hjælp mig nu! Jeg hører, at piger godt kan lide slemme drenge. Fuck ja! Yeah. Hvis du har hørt om en god film, så husk at se traileren til den. Hej. Jeg så dig slet ikke. Det ser godt ud. Det smager så lækker lort. Min far sagde til mig, at jeg skulle slå græsset i dag. Men okay. Hvor er gået og lege med den lille lortunge? Hey farmand, skal vi ikke spille noget bold? Det har far der slet ikke tid til. Forresten, du er adopteret. Den hvad? Ah, det er selvfølgelig også smadret vigtigt i varmen, at du husker, at din søn ikke bliver solskoldet. Pas godt på ham. Du kan fucking godt lade være herinde. Daddy! Hallo? Farmand? Farmand? Det var helt sikkert. Far for fanden. Husk at nyde sommeren så godt du kan, før den er væk. Husk at drikke en masse væske, så du ikke dehydrerer. Og hvis du er ligesom mig... Shit. Og hvis du er ligesom mig, og ikke orker familieferie med børn og alt det der... Så send dine børn på eBay. Sikke et lorteliv.